Jeg vil på LAG-bestyrelsens vegne byde alle sammen hjertelig velkommen her til denne konference på Lønborggård. Langt over 100 mennesker er samlet til kulminationen på et projekt, der har til formål at tage temperaturen på detailhandlen i landdistrikterne anno 2012. Projektet har fundet og udfordret myterne og samtidig givet bud på nye veje og forretningsmodeller for landdistrikternes butikker. Så velkommen både til LAG-kollegaer, landdistriktsaktører, embedsmænd og politikere. Det vi selvfølgelig alle sammen ved, det er, at problemstillingen er, at detailhandlen i landdistrikterne lukker. Det har en masse konsekvenser. Der er nogle lokale arbejdspladser, der forsvinder. Det er måske ikke så mange, men der er faktisk det aspekt i det, at der også er nogle unge mennesker, der har arbejde efter skoletid, deres arbejdspladser og mulighed for at indgå i, kan man sige, den form for samfunds, hvad hedder det, aktivitet, den forsvinder også, hvis købmanden forsvinder. Den lokale service forsvinder. Købmanden har tit en masse service, parallelle servicefunktioner. De forsvinder. Det naturlige fysiske mødested i lokalsamfundet forsvinder. Det vil sige, der er mindre aktivitet, og der er mindre liv i lokalområdet og i landsbyen. Og så påvirker man bosætningen. Det er sådan, vi har prøvet at undersøge det, vi har ikke kunne finde sådan nogle valide hvad kan man sige, dokumentationer for det, men rigtig mange ejendomsmalere siger faktisk, at hvis en servicefunktion forsvinder i et lokalt samfund, så falder huspriserne med ca. 100.000 for hver servicefunktion, der forsvinder. Så det vil sige skole, købmand, og så kan man ellers tælle nedad. Og på den måde kan man også som lokalt samfund og som kunde have en interesse i, at købmanden bliver der, fordi det betyder faktisk noget for ens ejendomsværdi. Som en del af projektets workshops er der fundet fire visioner for fremtidens detailhandel i landdistrikterne. Altså den første vision, det var, at flere skal købe lokalt i butikken i lokalsamfundet. Den anden vision var, at flere skal købe lokalt, men over nettet. Den tredje, det var den multifunktionelle butik. Og det var et begreb, vi var blevet introduceret for i forbindelse med vores studietur, netop fordi de her butikker, hvor der er rigtig, rigtig langt mellem kunder og købmænd, de har simpelthen brug for, at der er mange flere servicefunktioner i købmandsbutikkerne, end vi overhovedet kan forestille os her i Danmark. Og den fjerde, det var flere lokale fødevarer i lokale butikker, og det var også meget på baggrund af, at man både i LAG og i Ringkøbing Skjern Kommune er involveret i et stort projekt, der hedder Vestjyske Fødevareoplevelser, og det kunne også være interessant at finde ud af, hvordan kunne vi få nogle af de her lokale fødevarer med. En række familier har som en del af projektet fået en udfordring. I en måned har de udelukkende skulle handle dagligvarer hos den lokale købmand. Vi har prøvet at sammentykke de erfaringer, vi har gjort, og sætte nogle ord på det, for ligesom at sige, hvad tror vi, der kan være med til at skabe loyalitet mellem kunder og købmanden. Og den første, det var friske varer. Vi var enige om, at det er rigtig vigtigt for os, at der for eksempel er frisk frugt, og at der er frisk mælk. Så de basale ting, at der er de ting, det betyder meget for os. Vores holdning det er, som vi tror, vi deler med rigtig mange andre, at det er utrolig vigtigt, at de primære varer, som man forventer, man kan få ved købmanden, at de har dem hjemme, og at de er frisk. Og der er for eksempel værende mælk og rugbrød og æg og fløde og ting og sager. Så altså, det kan ikke hjælpe, at mælken for eksempel kun kan holde sig 2 dage, når man køber. Der skal være udskiftende, og det skal være frisk. Det er meget vigtigt, at vi kan holde et niveau, som hvis vi gik i en større kæde. Det kan man gøre ved at have det her alternativ billige vare. Og det er noget, vi har oplevet i hvert fald, at i den kviksvare, vi har, at der er både mærkevarer og der er de billige varer. Og så længe vi holder os til de discountvarer, så kan vi handle ind for stort set det samme, som vi har gjort før. Og det vi har oplevet, det er i hvert fald, at vi handler faktisk for stort set det samme.
Vi har, hvis jeg skulle bare lave sådan en hurtig sammenregning med, hvad vi handlede før, så var det, det passer faktisk meget godt med det, de tal, der kommer op. Det var måske en fjerdedel eller sådan noget, det har ændret sig markant. Nu handler vi måske 3/4 lokalt i stedet for, og det er til den samme pris. Jeg synes, det er rigtig dejligt at handle lokalt, fordi jeg kører som sagt lige forbi købmanden, og hvor jeg før var nødt til at køre helt til Tarm, og det tog 1,5 time at handle. Nu tager det 20 minutter at handle. Selvfølgelig handler jeg måske et par gange mere om ugen, men det der, jeg skal ind og hente et par liter mælk og lidt pålæg, for vi kan lige klare at smøre madpakke, det tager jo ikke. Det tager maks 10 minutter. Så min tid og børnenes tid ud at handle er helt klart reduceret. Og det betyder rigtig meget i en børnefamilie. Og så er der kommet en kontoordning hos købmanden i Række Mølle med mulighed for at sætte penge ind hver måned, altså på forhånd, så man havde dem at bruge af måneden igennem. Det var et rigtig godt initiativ, og vi mener, det skaber loyalitet over for købmanden. Nu har man jo betalt pengene, og så vil man selvfølgelig også have nogle varer for den. Så kom man da i hvert fald afsted. Og så mener vi også, det er en helt god måde at hjælpe købmanden på. Købmanden har selvfølgelig de penge at arbejde med morgenen igennem, og skal ikke trække dem på kassekreditten eller hvordan det nu måtte være. Og det kan eventuelt hjælpe nogen med at styre deres madbudget, hvis man har problemer med det. Under projektet har vi snakket om, os to par her, at vi i hvert fald har opdaget, at der er et bredere udvalg, end vi i hvert fald troede, der var dernede. Vi har opdaget, at der faktisk er mange flere små ting, som man har brug for i hverdagen og også har brug for til fest, og som man kan få dernede. Det er rigtig godt, at der er de primære varer, men vores købmand, der har de faktisk også en masse andre ting jo. Så for eksempel, hvis man har lyst til at bage valnødbrød, så har de også valnødder. Hvis man pludselig får en børnefødselsdagsinvitation dagen før, så kan man også købe en lille gave dernede. Og det synes jeg som børnefamilie igen er rigtig rart, fordi man ikke behøver at skal ind til en stor by. Så har vi snakket lidt om, hvad vi sådan har fået ud af det, og hvad der har ændret sig for os. Som Jon sagde, så handlede vi ikke meget nede i købmanden før det her projekt. Vi købte måske rundstykker en gang imellem, og når man lige manglede en mælk og en fløde, når der kom gæster og sådan noget, så var det der, man kørte ned, så man ikke skulle køre helt ind til Skjern. Men efter projektet, så, som også Lasse sagde, så har vi fået øjnene op for, at jamen, det er både nemmere, og det er ikke nødvendigvis dyrere. Så hvorfor ikke bare komme derned? Så vi handler faktisk mest dernede nu. Hvis vi er ude og køre en tur efter nogle andre ting, hvis vi skal ud og have gaver og videre, så kan vi jo også godt komme forbi et stort supermarked og tænke, om så handler vi lige all in og får de der varer, som de så ikke har købt mand. Så indimellem bliver det også til andre steder, men det meste af vores indkøb, det foregår dernede. Så er vi også blevet mere bevidste om vores ansvar over for købmanden og over for lokalsamfundet. Som det også er blevet sagt, jamen, så har vi også en del af ansvaret for, at købmanden bliver der, og også at vores huspriser jo bliver ved med at være af den standard, som vi gerne ønsker, som vi ønsker. Så vi har også en del ansvar der, og det har vi opdaget også. Og også at det er vigtigt, at vi som så ved det, vi får spredt det her rygte til de andre rundt om i lokale samfund. Ja, og så at det giver mere tid i hverdagen, det er rigtig rart. Før vi begyndte på projektet, der handlede vi ved købmanden 1-2-3 gange om måneden. Så det var meget let. Og det var egentlig ikke fordi, vi ikke ville, og vi havde egentlig en ambition om, at vi gerne ville støtte lokalt, men det blev bare ikke til, når det kom til stykket. Det har været rigtig spændende, og vi har også fået gjort mange af de her fordomme til skamme. Blandt andet det her med, at nu må vi hellere køre til Skjern og handle, fordi vi kan ganske ikke få det hele i Række Mølle, og det har altså vist sig, at de har rigtig, rigtig mange varer, som vi ikke havde forventet, de havde. Efter projektets afslutning, der vil jeg skyde på, at vi handler omkring 25% af vores varer ved Række Mølle Købmand. Så det har helt sikkert givet en hel del, og det tror jeg, vi vil blive ved med. Vi handler primært
de basale dagligvarer, som rugbrød og pålæg og havregryn og sådan nogle ting. Hvor vi nok er tilbøjelige til stadigvæk at køre til Skjern for at handle kød og toiletpapir og sådan nogle ting. Vi startede ud med at have tre myter om den lokale butik, nemlig at den er for dyr, udvalget er for dårligt, og det tager alt for lang tid, fordi du simpelthen er nødt til at køre i andre butikker også. Og det viste sig faktisk, at det ikke var rigtigt. Udvalget det blev oplevet som ganske fint. Der var selvfølgelig nogen, der ikke kunne få de varer, de gerne ville have, men rigtig mange kunne få den varer, de efterspurgte, eller i hvert fald et acceptabelt alternativ. Og omvendt med priserne, jamen, der var ikke nogen, der syntes, at det var billigere i landdistrikterne, men der var mange, der syntes, at priserne havde nogenlunde samme niveau, som der, hvor de ellers handlede ind. Og tidsmæssigt, det kunne godt være, at man skulle tage en ekstra tur til den store butik, men det blev egentlig opvejet af, at i hverdagen, så brugte man meget mindre tid på det. Så de tre myter, de blev ligesom afvist. Og så den sidste myte, det var egentlig købmandens myte om kunderne, nemlig at man kan ikke rigtig påvirke dem. Den fik vi også afvist, fordi at man kunne faktisk påvirke dem, og vi så en masse positive ting. Folk, der ligesom ville, fandt ud af, som de selv sagde, der bliver rusket op i os, vi har jo fået åbnet vores øjne. Så det var meget positivt. Repræsentanter fra to af de butikker, der har deltaget i projektet, deler ud af deres erfaringer. Vi havde fem familier til at handle, ligesom I hørte, de to unge familier fra Herning. Vi har så valgt, at vores familier de er anonyme, men vi ser dem i vores butik, og det er jo positivt. Vi har lavet en infofolder om, hvad vi kan byde på i butikken. Vi har oprettet sms-service. Vi har 94 med i kæden på nuværende tidspunkt, og vi bruger den cirka en gang om ugen, hvor vi sender forskellige tilbud. Det kan være blomster, det kan være, at vi har ribbensteg og en flaske vin til en bestemt pris, eller et eller andet, hvad vi nu kan komme i tanke om. Vi har indrettet en avislæsecafé, som bliver brugt dagligt. Dengang projektet startede, det var på et kritisk tidspunkt, hvor det gik den forkerte vej. Men takket være projektet er vi på rette vej og tror på fremtiden for dagligvarerne, butikkerne i de små lokale samfund. Vi har for eksempel brugt sloganet, det der, gør din lokale butik til dit første stop nedenfor på vores bonger. Og når jeg så ser på tallene i dag, ja, så er det jo positivt. Jeg har sådan været inde og se på nogle indekstal, og jeg har taget 3 måneder før vi havde vores messe. Så altså februar, den sagde 98, indeks 98. Marts, den sagde indeks 99. April sagde indeks 93. Maj, hvor vi så begyndte med vores messe og så videre, så lå vi på indeks 100. Juni lå på 109. Juli 102. August 107. September 103. Oktober er også god. Og november ser også god ud. Så ja, projektet har haft en effekt. Kviksbar i Ådum, en af de mindre butikker i landdistrikterne. En omsætning på 6 millioner. Borgerne ejer i en selvejende institution bygningerne, der blev bygget i 1989, da man nedlagde en brugs, og lidt tidligere også har nedlagt en købmand. Slået sammen, og så har man et flot nyt anlæg derude den dag i dag. Vi kæmper en brav kamp for at overbevise forbrugerne om, at det ikke er prisen, som skal afgøre, om de skal bruge en lokal butik. Og tak til jer to familier. Det er kanon, det I står og fortæller heroppe, af jeres oplevelse på at handle i den lokale butik. Vi håber, der er nogen, der får mulighed for at lytte til jeres lille sang. Dermed har vi ikke sagt, at forbrugerne ikke må handle andre steder. Selvfølgelig må de det, og selvfølgelig kan vi ikke dække alt. Men kan vi få forbrugeren til at vende, som vi lige har hørt nogle forbrugere, der har kunne fortælle, og bruge vores lokale butik først, og så køre det andet sted hen, så har vi allerede nået en hel del, og så køber de så meget, som de nu bliver budt i vores lokale butik. Hvad har vores resultat så været af den her aktivitet, der kørt fra 1. maj og til 31. i 7. Vi har jo haft lidt diskussioner i arbejdsgruppen om, hvordan man måler, hvad effekt og sådan en indsats den er. Og der kan jeg kun sige sådan, at jeg kan ikke nøjes
med de bløde mål. Jeg er nødt til at have nogle tal på. Jeg er nødt til at se, er det noget, der tæller det her? Er det noget, der rykker? Er det noget, der kommer ned på bundlinjen? Det kan jeg selvfølgelig ikke se nu. Men jeg kan sige sådan. Jeg kan i hvert fald sige så meget. Det er, at i perioden fra 1.5. til 31.7. der ser tre nøgletal for vores vedkommende sådan ud. Vores omsætning i butikken, den har haft et indeks på 104,6. Det er altså en stigning på 4,6% i forhold til sidste år. Tilsvarende butikker, størrelsesmæssigt og i kviksparkæden, der lå indekset på 97. Så der er altså et pænt plus for vores vedkommende, hvor ellers der er en tilbagegang. Vores tal viser også, at det er kundestrømmen, som er stigen de her knap 5%. Ikke fordi vi har solgt mere til dem, der er kommet ind i butikken. Det kan man så tænke lidt over bagefter, at det har vi så mulighed for. Men det er faktisk vores markedsføring, vores familiekonto, vores streamers i bagruder osv., der har gjort, at der er kommet flere kunder i vores butik. Så vi er egentlig en flok, som tror og håber på, at det vi har sat i gang, at det er noget, vi kan følge op, og det er noget, vi kan fortsætte med. Og så er det tid til den samlede konklusion, som er overraskende positiv. Det vi kunne finde ud af i vores detailhandelsanalyse, det er, at kundegrundlaget rent faktisk er til stede i landdistrikterne. Det var også en af de myter, vi fik skudt ned. Det er til stede. Og analyser, som Lasse har lavet, viser, at der faktisk lokalt realiseres 38 kroner ud af 100 kroner. Og det er kun en mindre stigning, og der fik vi en anden myte skudt ned. Det er kun en mindre stigning i den andel, der realiseres lokalt, der er nødvendig for, at de eksisterende detailhandelsbutikker kan øge deres omsætning og være levedygtige. Og det er jo også noget, rigtig mange har sagt eller troet i mange år. Det kan ikke lade sig gøre. Vi kan simpelthen ikke købe nok til, at den her købmand kan løbe rundt. Men man skal faktisk ikke handle hele sin dagligvareforsyning i det lokale. Det behøves man ikke. Det er en mindre stigning. Og det synes jeg også er interessant. Vejen frem, det er, at købmændene selv skal tage ansvar. Og det er noget af det, der er den rigtig store udfordring. Og det er derfor, at Merkur-programmet eller noget lignende er rigtig interessant. Det er, at det hviler nok på købmændenes skuldre at få den her udvikling vendt. Jeg tror på, at man kan lykkes med det. Men hvis man skal lykkes med det, så kræver det nogle købmænd, der kan noget andet og noget mere end bare at være købmænd, altså og bare i gåsøjne. Det kræver en særlig indstilling. Det kræver, at man kan tænke kreativt, og man kan påtage sig nogle roller, som man måske ikke normalt forbinder med det at være købmand. Nemlig være en ildsjæl, skabe engagement i lokalområdet og komme ud og lave nogle af de aktiviteter, som ikke bare handler om at disponere varer. Det er de butikker, der vil overleve i fremtiden. Og jeg tror på, at de vil være der. Og de vil være der i de byer, hvor der er et stærkt engagement, et godt byliv.